Chris Nielsen, da der er 10 minutter tilbage i kampen, der ligger vi nummer 6. Da der bliver flot af, der ligger vi nummer 3. Hvad står man som træner her efter sådan en vanvittig kamp? Ja, det er fuldstændig vanvittigt det her. Selvfølgelig følger vi med i resultaterne løbende, og vi vidste også godt, at fik vi det første mål, så havde vi mulighed for at få nummer 2. Selvfølgelig fordi at Helsingør skulle op og have sejren i det tilfælde, og det havde vi sådan set... Ikke at vi har forberedt målet, for det vil være for meget at sige, men vi har forberedt at stå i situationen og være kolde i forhold til at spille de her chancer større. Så score på et indlæg, hvor Gersten vælger at lave 2 dåser i dag, det er jo en fantastisk historie, der ikke kunne være skrevet bedre. Gå ud i den første kamp mod Hvidovre og blive opereret. Været ude i 10 uger og kommer tilbage og bliver helt for os i dag, det er en fantastisk historie. Ja. Noget, der også var fantastisk. Det var noget, der var nede bag tribunen. Der var smæk på i dag. Ja. Der er et kamp igen på torsdag. Ja. Glæder du dig til torsdag nu? Ja, det er helt vildt. De kunne ringe os op om en time, så vi er klar igen. Jeg vil sige, vi kan mærke dem alvorligt talt. Vi kan mærke dem hele vejen. Og de holder dampen oppe, de holder troen oppe. De har gjort det før, og de gør det igen. Jeg er fuld af beundring, og jeg er så glad for at kunne gøre dem glade. Og nu er vi sammen glade, skulle jeg til at sige, at vi skal tilbage i klubben nu her om lidt og møde dem og bruge en times tid sammen, eller hvad ved jeg. Det er en fantastisk dag, som vi alle sammen vil huske, og det snakker vi også om inden kampen. Vi har mulighed for at lave noget helt ekstraordinært her. Vi har mulighed for at lave noget, hvor vi kan genfortælle det på et tidspunkt og kigge tilbage på den her dag, på det her forår. Fordi det har været fantastisk af hele klubben, det må jeg sige. Jeg har ikke mere, Christian. Tak skal du have. Selv tak.